snart finde på noget. Jamen, hvad skal vi finde på? Hvad med noget mere stille? Hvad? Hvad vil det være, en cola? Ja. Jamen, for hvor? Tanken? Ja, okay. Men okay. Okay, det tager vi. Okay, en cola på tanken. Ja. De sidste udfordringer var sgu varme. Vi har en ny. Møs, kom med den, mand. Vi er med på tanken i aften. Ses med dig. Vi skal have en ny udtræde. Ja, eller så smadrer en rude eller sådan noget. Ja, jo, det smadrer røden med skolen. Ja, det er en god idé. Hey, hvor fuck er drengene hen? Vi er lige her, mand. Nå, har I en udfordring til os? Ja. Smadrer en rude over på skolen. Det klarer vi som ingenting. Okay. Hey, der er fri bane, bakkast. Hvor er det blevet? Vi har en udfordring til jer. I skal klatre fra det ene vindue til det andet vindue over op på første sal. Første, ikke? Okay, Ulla. Hvornår er det? I morgen efter skole over ved 8. klasse. Okay, vi ses der. Kom nu! Ja! Kom! Vil du for helvede? Den der udfordring, den var lidt let, men lidt svær. Vi klarede den alligevel med lethed. Det kan man sgu ikke sige. Jo, man kan, man! Du kan det samme sprog! Hvad hedder det? Vi har en udfordring til jer. Så kom med den. Vi har brug for tredje sag. Det må være din tur. Du gør aldrig noget. Jamen, det er jo ikke fair. Jo, kom nu. Jo, kom over til skolen i morgen. Okay. Klokken 5, okay? Godt, kom derover, mand. Hop nu! Kom nu, hop! Jeg kan ikke. Du tør ikke en skid, kom nu! Hop nu bare! Jeg kan ikke! Hop nu bare! Du tager ikke Kælling, hop nu bare! Hop Du tør aldrig noget! Hop nu bare! Hvordan startede det her? Lars! Kæft, det er skide. Jeg spiller lige. John. Ja. Fuck, det er kedeligt. Hvad fanden skal vi lave? Jeg tror lige, at tjekke den der fjersbog. Nej, det kan jeg sgu ikke stjæle. Vil du ikke stjæle den? Jeg ved det ikke engang. Det skal vi ikke. Jo, så tak til det. Ja, det var lidt fedt. Det synes jeg ikke, vi skal. Vi kan... Vi kan lige vise dig. Jo, I vil have sådan en god idé. Okay, så Ja. Så skal I have sten efter nu. Ja, det er det der. Ham der... Ham der for lignende. Ej, det er noget, der skal. Ham der, ham lille. Ham der er den lille fed. Ja. Wow. Ja. Hey, Tia. Jo. Ja. Hvad du? Vil I gerne have en udfordring? Nu er det for i. Både kaste sten efter ham der den lille fede dreng fra 4. Har du lige noget? Ja. Lige fede rød. Han skal ikke Bare kaste kaste sten. en sten. Nej, flere sten. Jeg skal være ramme.
Tør I godt det? Ja, selvfølgelig. Det er en aftale. Vi spiser en kød. Ja. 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 Okay, godt. Ej, jeg tror, hun er død. Ej, hvad har vi? Hun er død, tror jeg. Hvad? Er du død? Trækker. Ej, hun trækker mig. For helvede, mand.